Adrian fra LeadScore App. Nu skal vi kigge på lead tracking. Og det er jo der, når du har høstet nogle kontaktoplysninger på hjemmesiden, så har du et lead. Men nu er det jo først arbejdet, det rigtig begynder. Men nu skal du se her, du får kontaktoplysningerne ind. Så hvis du har en formular på hjemmesiden, jamen så får du jo navnet ind. Du får måske også adresse, telefonnummer og e-mail ind. Så alle kontaktoplysninger, dem gemmer vi her i systemet. Så tager vi e-mailadressen, så scanner vi den på sociale medier for at se, hvor den er aktiv henne, og vi får også et billede retur. Så på den måde her har du allerede et lidt yderligere indblik i leadet. Men der hvor det virkelig gør en forskel, det er, at hvis du har en kontaktformular på hjemmesiden, hvor man bestiller en demo, en katalog eller en prisliste, jamen så får du med LeadScore App tracking på, hvad er det for nogle sider, de har set. Og det er altså op til 90 dage før de udfyldte den her formular. Og her er et eksempel. Vi starter på hjemmesiden på det her klokkeslæt, starter med forsiden, ser priser, er inde og kigge på blog, er inde og læse omkring marketing, automatisering, ser priser osv. Så det her, det giver dig altså et yderligere indblik i, hvor kvalificeret et lead er, ved at kigge på deres online fodaftryk. Og det er altså ikke kun på den computer, de lige udfylder formularen på. Vi kan simpelthen mappe det sammen 360 grader på de devices, som den her bruger anvender. Og her har vi så på mobiltelefonen, og der er en Windows Chrome, og der er en Macintosh Chrome. Så det hele, det bliver samlet i et overblik over det her lead, du nu skal arbejde med. Det var lead tracking. Vi snakkes ved til lead scoring. Hej hej.